Jeg har været ude og købe 3 outfits til Jannik, og nu er det altså jer, der skal bestemme, hvilket et, der er det fedeste. Okay, det er jo voldsomt fedt, det der. Ja, der er sokker. Der er sokker i sandalerne. Det kan I lige give jeres mening om. Køber man sokker i sandalerne? Altså, sættet det er virkelig, virkelig nice. For mig får du 10 ud af 10. Jeg synes virkelig, det er pænt til dig. Det er et par denim shorts i stedet for. Det synes jeg jo er virkelig fedt, det der. Hvad så print? Det kan jeg godt lide de her. Ja, du kan godt lide T-shirt Frans med t-shirt. rød print. Ja, og så var de jo virkelig sat meget ned, sådan en Woodburn t-shirt. Dem er du virkelig glad for. Sokkerød af. Sokkerne er røget af. Det kan, jeg tror, jeg kan bedre lide det uden sokkerne. Okay, det er jo lidt mere sådan relax, chill. Kan I huske, at jeg også har prøvet at købe en jakke til ham? Jeg har prøvet at købe en jakke igen, så nu skal vi lige se, hvad han siger til den. Okay, den synes jeg jo er sygt nice. Du var ikke så vild med min grønne jakke sidst, jeg købte en grøn jakke til dig, men den er det. Den her grønne er bedre. Den er bedre, den er meget bedre. Det er det. Så nu er det op til jer, hvilket outfit er det fedeste på Jannik? 1, 2 eller 3? Hvad siger du? Siger du 3'er? Det vil jeg bare være med til at give 1, 2 eller 3. Hvad siger du? Jeg kan godt lide det her. Jeg kan godt lide det her. Ja, yes. Er det godkendt?